Hej, se YouTuber, velkommen tilbage. Så kom der lige pludselig noget meget fint tøj på. Jakkesæt, der passer det hele. Så ja, men i hvert fald så håber I vil se med på dagen. Det er en dag, jeg har glædet mig til længe, så ja. Men i hvert fald, så ses vi lidt senere igen. YouTube, vi ses YouTube. Hej, se YouTuber, rigtig. Hjertelig velkommen tilbage. Nu er vi så på vej hen til kirken, og der kommer en klips fra kirken, men der kommer klip til festen, og ja, og klip til, ja, aksen ellers, men ja, jeg beklager, hvis lyset er lidt dårligt, men det var lidt bedre sådan her, men ja, i hvert fald nu skal vi hen til kirken, og ja, så skal jeg lige have taget en billede, og så skal vi komme med os, og så vender jeg tilbage, når jeg har været i kirken. Det er i hvert fald status lige nu. Dejlig grønt vejr, for dejligt vejr i forhold til, at de havde lovet regnvejr. Det var heldigt for mig. Men ja, vi ses lidt senere YouTube. Hej hej. Vi har i dag dejlig solskinvejr til min konfirmation, selvom de havde lovet regn og måske sludder og havl. Så er det da fantastisk vejr i forhold til, bare det må blive hele dagen altså. Du må være med mig. Nå, vi ses sen YouTube. Hej, se YouTube som tilbage. Jeg vil bare lige vise, at vi er ved kirken nu. Hvor man kan se nogen, men den er lige right der. Det er der, jeg skal konfirmere. Vestervang Kirke. Vestervang Kirke i hvert fald, men ja, vi ses. Hej, så YouTuber, velkommen tilbage til vloggen. Nu har jeg været i kirke, det gik rigtig godt. Altså planlagt nu på vej til festen i Søvn med solen. Beklager, hvis der er lidt plads, men ja. Jeg glæder mig til festen og til at se. Jeg kan da lige vise, hvis jeg lige vender kameraet, kan jeg lige vise en af de ting, jeg har fået. Så jeg vender lige kameraet om. Ses YouTube. Jeg har fået sådan en hvem var det nu fra det? Mor jo, fra den biologiske forældre. Den er så fin. Den kom til at stå hjemme på mit værelse på gamerbord. Så jamen ja, dejligt vejr, det er solskin, og vi kører bare derude. Så jamen ja, og det er for en flot fyr der, man kan ikke se det. Men det kan I se på min Facebook-side. Så ja, i hvert fald, så det er i Søvn Kro, vi skal afholde det, så ja, men ja. Vi snakkes ved senere YouTube. Vi ses YouTube. Hej så YouTube. Jeg tror jeg vil takke af for den her vlog fra min konfirmationsdag. Jeg er kommet hjem igen, så ja. Men i hvert fald tusind tak for at I gad så med. Vi ses YouTube. Hej hej.